Goddag. Goddag her. Hej. Hej. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg skal bare have en liter juice. En liter juice. Sådan der. Så skal jeg bede om 14,5. Kan jeg betale med bitcoin? Naturligvis kan du betale med bitcoin her. De er ikke der i. Nej. De er jo i min kryptopung. Du kunne jo også betale med kort. Jeg betaler med bitcoin. Jeg ved udmærket, hvordan bitcoin fungerer. Jeg ved også udmærket, hvordan bitcoin fungerer. Computeren? Vi skal naturligvis ind på computeren. Så skal vi ind i mappen. Bitcoin-mappen. Der var de. Så skal du... Så skal jeg have dem. E-mail. Mail. Vi kan sende dem på mail som en vedhæftet fil. Kan du sende den på PDF? Så kan jeg muligvis printe den. Det er sådan, man gør med bitcoin. Med bitcoin. Hvor mange bitcoin bliver det så? Bitcoin står i 90.000 kroner. Nej, den stiger, falder til 6.000. Nej, nu stiger den der igen til 95.000 kroner og falder igen til 4 kroner. Du kunne jo også betale med kort. Ja. Det, jeg kan godt finde noget ved bitcoin, det var bare... Du glemte din juice! P3.